Så det bliver til 3 videoer. Ja, men det kommer an på, hvor hul vi er. Du er. Far. Hvor skal den så sidde? Ja, det her før. Det er bag på hvad? Kan du ikke se det? På den der. Der, ja. Skal jeg? Det ser voldsomt ud. Det må jeg, fordi du rammer forkert. Nej. Nej. Og ned for nu. Jeps. Sej. Lad os se, hvad vi skal mere. Jeg vidste, den skal bare være længere. Det vil godt smøge de der ærmer op, skal jeg ikke det? Nej. Smør dine nærmere op. Nej, de kan vist ikke blive smøget mere op. Jo. Okay. CL. CL. Det starter jeg med. CL. CL. CLAUS. Claus. Og den skal så sættes på den der. Det bliver sådan en hale ting. Kunne du ikke regne ud, at det var halen? Jo, det kunne jeg sådan set godt. Sig mig engang. Er vi ved at være færdige? Vi er færdige. Hvad med den her? Den skal ikke sidde på noget. Nå, alle de her. Det er jo ekstra ting. Det er ekstra ting, den kører ind i den lille pose her. Jamen, så er vi jo færdige. Skal vi se, om den kan køre? Det kan den. Far. Se. Sej. Og så var det meningen, at det skulle køre rundt. Det er en julen, de skal nok længere ned. Det finder vi ud af. Det skal lige.